Jeg er bare så god. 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 Læg dig ned. Jeg ved at jeg er herre, hammer fed, og du forstår nøjagtigt hvad jeg mener, når jeg giver et skår. En gyngetur i mit dynevår fra tidlig morgen til klokken 7. Jeg er byens bedste trussetyv. Det er der i hvert fald mange der siger. Jeg er bare så god. Spørg nogle af pigerne. Jeg er bare så god. De elsker min bil. Jeg er bare så god. Min krop, ikke? Sig, baby, jeg ved sgu godt, hvad der skal til for at give en sil. Røde kære og gør en vild kat sammen og træt. For det at gøre missen midt er mit chi. Der er bedst her i byen til det. Det er ikke liv, jeg er byens bedste trussetyv. Se det som et tilbud. Jeg er bare så god. Skal jeg tage din puls, baby? Jeg er bare så god. Eller er der noget andet, jeg skal tage? Jeg er bare så god. Bare et riff, en rytme, så er jeg i gang, og ingen er stødt med mig. De ved, det er med dans, som det er med kærlighed. Det er frem og tilbage. Jeg har aldrig hørt en dame klage, når jeg tager scenen. Det er der gang i pigerne mellem benene, så er det ude og flyve med byens bedste trussetyv. Det er der en del, der siger. Jeg er bare så stor. Hvad fanden har du strømpebukser på, baby? Jeg er bare så god. Endnu en jomfru. Så er der disco. Stop, se på mig, for jeg tid. Må jeg takke Gud, for jeg ser så utrolig lækker ud i lyn ned. Jeg vil se, hvad du kan ved, om du er noget ved. Er du god? Kan jeg godt give dig til en vogn, når du keder mig? Hvad er det? Har du været her før? Eller er det bare mig, der er ved at blive skør efter put? Jeg giver mening til ordet fotogen, baby.